Jeg skal køre gravelløb her i weekenden. 2 timer, all out. Alt hvad den kan trække. Det er derfor jeg er ude at cykle lige nu. Det er for lige at løsne benene lidt. Ikke noget vildt voldsomt, nogle små korte intervaller, som ikke er sådan super hårde, for lige at aktivere hele systemet efter en rest day i går, og nogle hårde intervaller i løbet af ugen. Også bare for at hun må nyde det, udover det er pissekoldt. Hold kæft for det koldt. Men ellers nyde naturen. Det er jo kraftedeme så fint. Det kan man ikke klage over. Jeg kan helt sige, det er vejrudsigten siger, at det er pissehamrende koldt. Så hvis I var i tvivl. Jeg kom op til start, og det var sneet i Oksbøl, og det var skrækkeligt koldt. Men det var egentlig en rute, der passede mig rigtig fint, så det havde jeg varmet mig ved, at ruten var pandekaget flad og havde relativt uteknisk. Der var så lige den faktor, at der var kommet en masse sne og en masse frost, som havde lavet lidt nogle sjove ting. Derudover så ligger den her rute her, den ligger i træningsområdet nær Oksbøl, militær træningsområde, så der har været en masse bæltekøretøjer, der har smadret de her grusveje godt og grundigt, en helvedes masse huller, og vand kunne komme ind. Vi kørte en masterstart. Vi blev der var en på en mountainbike, der kørte foran, og ligesom guidede os ud, fordi det var noget single track først, som gjorde det lidt besværligt, hvis vi alle sammen skulle have hamret derind over. Vi var vel 30 til start eller sådan noget. Og det fungerede rigtig fint. Så kom ud på det, de kalder tyske parkeringspladsen, hvor vi så blev sendt afsted kort efter. Og så blev det ellers bare banket igennem. Og så var grusvejen ud over de her huller her var meget tons. Altså det var virkelig bare kæden stram, og så bare cykle ud af. Og altså jeg er jo ikke bygget som en klatrer, så derfor passer det meget godt.
efter mit styrt, der får jeg lige samlet tankerne, for adrenalin lidt ned, ser om alt fungerer, både på mine legemer, men også på cyklen. Det gør det heldigvis. Og jeg ser så, at der kommer en gruppe bagfra, som jeg tænker, at dem skal jeg med. Så jeg hopper på cyklen, holder kæden stram, for ligesom at hurtigt få spændt mig derop, hvor jeg sidder bagpå for at håbe lige få pusten, før jeg måske kan, hvis der ligger nogen ude foran, som der gør, men nogen man kan se, gå derop, men der var simpelthen for langt op. Så jeg valgte at blive i den gruppe her og tænkte, vi må se, hvad der sker. Der var ikke nogen grund til, fordi det blæste simpelthen så meget, at der var så meget modvind. Så hvis jeg først begyndte at angribe, så ville det bare brænde mig ud. Det var der simpelthen ikke nogen grund til. Med 4 km før første omgang slutter, der er der en af dem, der sidder i min gruppe, han tager et knap så pænt styrt, hvor vi lige må stoppe op og se, for hjælpe ham op igen, efter han lige har lagt i et par minutter. Han er meget stedig. Han vil rigtig gerne cykle tilbage, som vi egentlig siger til ham, om han ikke skal hentes, fordi han har det ikke godt. Men derfra, der beslutter jeg mig egentlig for, fordi at jeg var så langt bag alle andre, at der var ikke nogen grund til at fortsætte videre på en rute, der var sådan lidt sketchy på grund af det her frost. Så det var ikke ligefrem den optimale start på 2026. Men jeg synes også, det er vigtigt at vise, selvom det ikke går super godt. Jeg håber, I vil subscribe og like, og for at følge med i videre forløb, hvor det forhåbentlig går lidt bedre.